det her, det er versus kaninerne versus Shirke. Og hvis I ikke har set det før, så er det går ud på, at Shirke, hun skal fange Nuka. Hvis I ikke har bemærket det, er det her ikke Nuka. Det her, nej jo, det er Nuka, men det er ikke Fister. Godt, lad os komme i gang. Nuka, er du klar? Ja, så kører du bare. Lad os se, hvad den vil. Hvem vinder igen? Nu står det 2-0 til kaninerne. Kaniner har snart ikke noget at gøre. De bliver nødt til at vinde i den næste runde. Runde 3.